Au. Hej til alle sammen. Det er mig, Kalle Mathisen. Og i dag er jeg på besøg her i Rytmisk Center inde i København. Og i dag skal vi snakke om... Rytmer! Rytmerne binder jo musikken sammen og giver os lyst til at danse, når vi hører det, ikke? Og prøv at se herovre. Der er der et nodebillede. Det her, det er en G-nøgle. Her er der en masse nodestreger. Og der står der 4/4. Og 4/4, det betyder, at vi hele tiden skal tælle til 4 i musikken. 2, 3, 4, 1, 2. Og når man tæller til 4, så starter man forfra igen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Og når musikken starter, så skal ham, der spiller trommer eller en eller anden, lige tælle til 4. 1, 2, 3, 4. Og så starter musikken. Er det ikke vildt? Og så prøv at se herovre, der er der 4 sorte klatter, og så er der en streg. Og det derovre, det er en taktstreg, så her stopper første takt. 4 klatter, og de hedder fjerdedele. Se, der er en sort klat med en streg på. Så hvis man skulle spille den første takt på den her tromme her, ville den faktisk lyde sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Altså man skulle spille på alle tallene, ikke? Så stopper taktstregen, så kommer der en ny takt, og det er nøjagtigt det samme igen. Kan I se det? Så hvis man skulle spille de to takter, ville det lyde sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det er vildt, ikke? Men man kan også spille hurtigere og langsommere. Noget, der går hurtigere, det er dem hernede. De hedder 8. dele. Prøv at se, de hænger sammen to og to med en bjælke imellem. Kan I se det? Så der er dobbelt så mange i én takt hernede, som der er heroppe. Der er 8 her og 4 her. Så de går dobbelt så hurtigt. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Kan I høre det dobbelt så hurtigt som 1, 2, 3, 4. 1 og 2 og 3 og 4. Og det går dobbelt så hurtigt. Ligesom. Så hvis jeg lige skulle spille en takts 4. dele og en takts 8. dele, så ville det lyde sådan her. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Vildt, ikke? Men man kan også spille langsommere. Prøv at se herovre. Det er halvnoder. Der er der ikke noget sort inde i midten på den der runde dims. De er bare sådan en cirkel. Og dem er der altså kun to af i hver takt. Så der skal man ramme 1 og 3. Man skal ikke slå på 2 og 4. Det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Kan I høre det? Spiller kun på hver andet slag. Nu vil jeg prøve at spille alle de her takter. For nu har vi allerede fået lavet en masse musik. Vi har faktisk fået lavet 4 takters musik. Og de lyder sådan her. Jeg starter lige med at tælle for. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, og 2, og 3, og 4. Og 1, 2, 3, 4. Det er altså en god sang. Har du ikke lyst til at danse? Det gør jeg. Nå, det var noget musik fra Kalle. Kan I have det rigtig godt. Hej hej!